Verdens største kommune blev sat i søen for 7 år siden. Men som en anden Titanic er kolossen stødt på isbjerge. Og alle kommunalpolitikerne melder sig klar til at forlade skuden. Borgerne savner at møde deres politikere over køledisken i Pillersuisok, og de klager over, at serviceniveauet er blevet dårligere. Men er løsningen at dele kommunen op i 2? Det vil vi have svar på i aften. Velkommen til Rolapa. Og velkommen til dig her i studiet, Randi Vestergaard Evaldsen. Vi starter dog i Ilulissat, hvor vi har IA's gruppeformand Bent B. Christiansen og Siumut-borgmester Ole Dorf med på en Skype-forbindelse. Velkommen til jer. Tak. Ole Dorf, kommunen ser ud til at gå under med dig ved roret. Hvor er det, du har fejlet? Jeg synes ikke, at det er fair at kaste skylden på en mand. Hele projektet omkring den kommunale sammenlægning har ikke været fyldestgørende. Planlægningsfasen har ikke været god. Den har været kort. Involvering af borgerne og orientering af borgerne om det forestående arbejde omkring den kommunale sammenlægning har ikke været god. Og befolkningen har desværre ikke fået det medejerskab, som må have været en af de væsentligste faktorer i forbindelse med den kommunale sammenlægning. Der er underskud på demokrati. Sådan har det været siden kommunen blev lagt sammen. Derfor synes borgerne i Qasigiannguit Kommune og kommunalbestyrelsen, at tiden er inde til at se på den kommunale struktur i Qasigiannguit Kommune. Således at man i al fordragelighed kan erstatte Qasigiannguit Kommune med 2 nye kommuner. Ja, men Ole Dorf, de ting, du nævner her, det handler jo meget om planlægning og udførelse, og egentlig ikke så meget om selve den opdeling, der er sket. Hvorfor er det, at der rent faktisk er brug for at dele kommunen op, og ikke bare få styr på de ting, der skulle være styr på inden for den nuværende struktur? Altså, du ved ikke alt det tiltag, som man gennem årene har forsøgt at iværksætte for at få sammenhold i den kæmpe store kommune, som blev etableret af Inatsisartut i 2008. Borgerne har kendt den gamle kommunestruktur i en menneskealder, og pludselig står med i Qasigiannguit Kommune som verdens største kommune, større end Frankrig. Det har man af gode grunde ikke været parat til at være med til. Ja, men den her opdeling, der er lagt op til, det betyder jo stadig, at en borger, der bor i Ubernavik i Qaanaaq, stadig skal administreres helt fra Ilulissat. Så altså rent størrelsesmæssigt er kommunen jo næsten lige så stort. Hvorfor er det egentlig så løser problemet med den store kommune? Qasigiannguit Kommune kom jo til at bestå af 8 gamle kommuner. Det vil sige 8 byer og 31 bygder, det vil sige 39 beboede steder. Og det vi lægger op til er, at man deler kommunen i 2 kommuner, således at Qasigiannguit Nord kommer til at bestå af 4 gamle byer, hvis man kan bruge et udtryk, 4 gamle kommuner, og Qasigiannguit Nord Syd også fremadrettet kommer til at bestå af 4 gamle kommuner. Alene det og formiddelsen af indbyggertallet gør jo, at det vil trods alt blive nemmere at komme ud til borgerne og få en dialog med dem. Ja, godt. Og det er sådan set det, der har været den væsentligste faktor til det arbejde, som nu er kommet på Inatsisartuts spor. Ja, jeg vil lige gå over til dig, Bent B. Christiansen og Inuit Ataqatigiit. Hvorfor er det, I mener, at en skilsmisse er nødvendig? Undskyld. Hvorfor er det, I mener, at det er nødvendigt at dele kommunen op? Jamen, når vi ser tilbage, helt fra efter kommunerne blev lagt sammen, der har vi haft en blandet følelse af tuner, hvor borgerne hele tiden har synes, at de er ikke længere med i beslutningsprocesserne. De kunne ikke mødes med de lokale politikere længere, og der har også været sådan
manglende initiativ fra kommunalbestyrelsen med Siumut-ledelse, hvor man skal ellers gerne ud og møde borgerne og fortælle dem, hvad der foregår, hvad der er planlagt osv. Ja, og så må vi jo også forholde os til afstemningen, som skete for et år siden, hvor op til 81% af borgerne i vores kommune, de vil gerne splitte kommunen. Ja. Og så må vi jo også tage den til efterretning, og så er det derfra. Men hvis vi tager den folkeafstemning, så var der jo for det første lav stemmeantal, og for det andet så er det jo en folkeafstemning, som både I og for eksempel Siumuts Bernhard Olsen har kritiseret for at foregå på et uoplyst grundlag og nærmest efter sådan lidt halvpopulistisk tilgang. Hvorfor er det, I forholder jer til den som et sandhedsvidne? Jamen, vi fra Inuit Ataqatigiit har kommet ud med og sagt, at det her oplysning forud til afstemningen, den har været faktisk meget mangelfuld. Der har været ikke direkte økonomiske konsekvensberegninger, der beviser, at de faktisk bliver bedre med at splitte kommunen. Så det, vi har den der skeptiske holdning, det har også BDO bekræftet. Så vi er godt nok fortsat skeptiske over, at det bliver ikke bedre. Det er i sidste ende et spørgsmål om styring. Så det du siger, det er, at økonomien den er blevet bedre, men det der er gået galt, det er, at kommunalbestyrelsen har været for dårlige til at få inddraget folk rundt omkring i kommunen. Hvorfor skal I så dele den op? Hvorfor skal I ikke få styr på nærdemokratiet i stedet? Jamen, vi har også prøvet at indstemme i kommunalbestyrelsen for prøvet at forklare, at det ikke blev bedre med splittelse. Men når 81% siger, at det vil gerne splittes, hvad kan man gøre mere? Og vi har prøvet, og så må vi jo prøve at se, hvordan vi bedst kan løse det her fremadrettet løsning, og prøve at inddrage borgerne bedre, og styre kommunen bedre med politisk nærmere i det her ydre distrikter, som har råbt højest, så som Rana og Qeqertaqsuaq, som kun har en lokal politiker. Og der er faktisk nogen, der ikke har stemt på vedkommende, så det vil jeg heller ikke snakke med vedkommende valgte politikere. Der er der også et problem, som vi skal prøve at løse fremover. Godt, tak. Jeg vil lige over til dig igen, Ole Dorph. Du er jo også oprindeligt været lidt skeptisk i forhold til den her deling. Og der er nu gået 7 år siden det skete, siden kommunerne de blev lagt sammen. Og det var vel forventet, at det ville tage noget tid, så at få det til at fungere. Har sammenlægningen fået nok tid, mener du, i Qaasuitsup Kommune? Altså i den her kæmpe store kommune, som blev etableret tilbage i 2009, der kan man nok ikke forvente, at tingene kører som olie i løbet af 1 eller 2 valgperioder. Jeg tror, at der vil gå i hvert fald en generation før, at befolkningen rundt omkring i det kæmpe store kommune får medejerskab og sammenhold med kommunen. Så det vil tage lang tid, hvis man skal bibeholde kommunen for at få det sammenhold, som er nødvendigt for, at man kan fastholde kommunen som den er nu. Ja. Fordi udover medejerskab, så noget af det, man har en kommune for, det er jo også rent faktisk at levere nogle helt simple service. Og det kommer til at koste rigtig mange penge at dele kommunen op, og der kommer til at være ekstra udgifter bagefter. Det er politikerlønninger, og det er flere kontoransatte. Det er penge, der bliver brugt i stedet for at ansætte flere socialpædagoger og lærere. Hvorfor er det en god idé? Det er en enig kommunalbestyrelse, som hensætter til Inatsisartut og Qaasuitsup at opdele kommunen i 2 nye kommuner. Det er rigtigt, demokrati koster penge, og den dialog, vi har haft med borgerne gennem de sidste 2-3 år, siden kommunevalget i 13, har bevirket, at der faktisk ikke er anden udvej med den indstilling, befolkningen rundt omkring har til deres kommune. Så det er en nødvendighed, desværre, at dele kommunen op i 2. Som sagt, demokrati koster penge,
Og deling kommer også til at koste penge. Men der må vi jo, når Inatsisartut har talt og sagt ja eller nej til projektet, tage ned til Nuuk og lave en dialog med naalakkersuisut og få økonomien forhandlet på plads. Det kommer nok til at ske her i løbet af efteråret, afhængig af hvad Inatsisartut beslutter sig for det punkt. Ved du hvad, den vil jeg tage med videre til hende, der sidder på pengekassen, naalakkersuisoq for Finans og Randi Vestergaard Evaldsen. Randi Vestergaard Evaldsen, hvorfor er det her den rigtige måde at bruge landets, du siger hele tiden, meget knappe ressourcer? Jamen først og fremmest så vil jeg sige, at der har været en folkeafstemning, hvor størstedelen af befolkningen stemte ja til det her. Og så er en ensidig størstedelen af dem, der valgte, det var cirka 50% af stemmen, skal vi lige have. Og så har vi så kommunalbestyrelsen, der har indsendt en beslutning den 1. juli 2016 til os, og den respekterer vi, så derfor der arbejder vi videre med det her. Det er rigtigt, det kommer ikke til at, det er ikke billigt det her, det kommer til at koste nogle skillinger. Men hvorfor er det den rigtige valg? Jamen, det er kommunalbestyrelsens valg, at man ønsker at blive delt. Det er jo, så kommer Inatsisartut så og tager den endelige beslutning. Jeg synes ikke, at vi fra naalakkersuisut kan modsige kommunalbestyrelsen, når de har et ønske om at deles. Det bliver vi nødt til at respektere, og så prøve at bane vej for det. Ja, godt. Godt. Kritikerne, de er klar. Der bliver centraliseret alt for meget i Ilulissat, og de øvrige byer, de glemmes. Vi har talt med nogle af kritikerne blandt borgerne. Hør her, hvad de siger. Uamun maani awennaani miaqataasumun qamatuqartutsaaqataanaan peqataarusuppugu amma tutsuiinartimik pinaqarnitsarpun qinikkani kitsaasiñaloorparpun taawali nalinginnatsigi tamatuqartutsaaqataanaa silawanni taamatun pinaqanngikkaangatta taawal qulaaningaanni taamanni sukumiisum sorniaviineqarsumanata imaliinni taasqataangaroorutaliinni атаққинатсерпу пигитиннеқарани уамитсин аксиваллаартақиммат пеқатаасинеқангиккаа таамааммат инниттаасут китсаасигисарпун уумманнар упернери qaanaarli taan kommuninnermitsarpun амерланера сулистигиорпун илилитсакисим пиассарнеқарту туллусаақ иппоқ qaasuut kommune исаартоориуво kommuneqatittali илаанналуун илисаасимангилан qinikkat fikippiartaingillmaanga мисингасиманарлуни илулиссат энериартартиннеқарто уагут микинернииттугут унингаллута ималунни тунуллиуннеқартарлута илулиссат таамат ингерланиерла таман аёрингилерт акуарап кисиан коммунеқатингиниссаан тингаартингилерпут тааматут кататааққасутут иниссоққинниссорп киссаатингиннатсу. Jeg vil lige sende op til dig, Ole Dorf. Der er stor kritik fra de her borgere, vi har talt med, i forhold til, at man er centraliseret for meget i Ilulissat, og man glemmer de øvrige byer. Er det noget, du kan genkende fra jeres arbejde i kommunen? Dengang Qaasuittu Kommune blev etableret i 2009, der har man jo måske af naturlige årsager flyttet nogle stillinger til Ilulissat. Og det er jo naturligt, ikke også? Det er også det kloge mennesker sagde i radioen her for et par dage siden. Men den beslutning, der ligger i kommunalbestyrelsen nu, siger, at man skal til at decentralisere igen. Og lad mig lige sige, ikke også, når folk siger, at alting sker i Ilulissat, og at der kun sker udvikling i Ilulissat. Altså, folk i Ilulissat, det er jo fødte iværksættere fra modermælken. De sidder bare ikke med hænderne i skødet og venter på, at det offentlige tager initiativet. Når vi ser på det pengeforbrug, som Qaasuittu Kommune har lavet de seneste år, der vil jeg sige, at hovedparten af de penge, de ryger de ryger ud til de mindre steder. Man har siden kommunen blev etableret haft meget, meget forskellige lige vilkår fra Diskobugten og til det gamle kommune nordover. Man har standardiseret og forhøjet de ydelser, som man får byerne uden for Ilulissat. Så det er ikke rigtigt, at fokus primært har ligget på Ilulissat. Så
det vil jeg klart afvise. Ja, for jeg har jo også godt set de tal. Jeg kan se, at du har jo en pointe, og når vi taler demokratisk, der er borgerne i Ilulissat faktisk ikke lige så godt repræsenteret, som de øvrige er fra de øvrige byer. Men hvorfor er det, at folk de alligevel sidder med den her følelse, tror du, i kommunen? Har I været gode nok til at kommunikere det ud og til at komme rundt og forklare, hvad der sker? Siden kommunen blev etableret i 2009, har man haft en antagelse, at alting sker i Ilulissat. Og den antagelse har bare været styrket og styrket og styrket. Det kan godt være, at vi ikke har været gode til at komme i dialog med borgerne rundt omkring i den kæmpe kommune. For vi har jo 8 byer og 31 bygder. Og det vil sige 39 bosteder, og det er altså ikke lige nemt at komme rundt i samtlige hjørner af kommunen på så kort tid. Men du siger jo, at demokrati, det koster. Vi arbejder meget på at blive dygtigere til. Vi tænker i øjeblikket på at ansætte en informationsmedarbejder, således at vores kommunikation til borgerne på den måde kan blive bedre fremadrettet. Ja, fordi at du siger, at demokrati det koster. Det gør delingen i høj grad også. Der er lagt op til 2 kommuner, det koster minimum 10 millioner ekstra om året. Jeg har talt med BDO, de siger, at det er ekstremt konservativt bud, de giver her. Plus, at der kommer en ekstra bevilling for de første 8 måneder på væsentligt mere. Og nu foreslår IA, at der skal være 3 kommuner deroppe. Så taler vi små 30 millioner det første år, og derefter 20 millioner. Hvorfor bruger I ikke bare nogle af de penge nu inden for den nuværende kommune, og så kommer rundt og får lavet noget mere nærdemokrati, i stedet for at skulle lave en langsigtet ekstra udgift? Altså det er lettere sagt end gjort. Så den dialog, den kører vi sideløbende. Der skal ikke herske tvivl om, at vi gør alt, hvad vi kan for at komme rundt og møde borgerne i kommunen. Men igen, ikke også, ting tager tid, og det er så det, vi leder af her i Rasuto Kommune. Det gør det. Og damen, der står her ved siden af mig, noget af det, hun nok går en del op i, det er, hvorvidt I vil betale. For din partifælle, der er formand for kommunaludvalget i Inox Sandgren, siger, den regning, den snupper I bare i Rasuto Kommune, no problem. Det siger Inox Sandgren. Hvad siger du, borgmester Ole Dorf? Tager du regningen? Sagen omkring eventuel deling af Rasuto Kommune ligger nu i Inatsisartut. Den sag skal behandles 3 gange, og slutresultatet vil enten blive ja eller nej. Hvis det bliver ja, så skal kommunen her mødes med naalakkersuisut og starte en dialog om betaling af den regning, der kommer i forbindelse med en deling. At Inox Sandgren kom til at sige, at kommunen bare udskriver en regning og betaler de penge, ikke også? Det har han faktisk ikke belæg for at sige. Det vil jeg faktisk sige til familien Grønland i øjeblikket. Så resten af Grønland, de kan ikke regne med, at I selv sluger den regning op i Rasuto Kommune, hvis I vil deles op? Nej, altså det jeg siger, ikke også, der skal en forhandling til mellem kommunen og naalakkersuisut, og den tager jeg gerne her i løbet af efteråret, når hele sagen har været færdigbehandlet i Inatsisartut. Jamen, vi kan jo starte med den her nu. Randi Vestergaard Evaldsen, hvordan står Ole Dorf i en forhandling i forhold til at få dig til at smide nogle penge op i en delingskasse? Jamen, da vi startede, der snakkede vi om 2 kommuner. Lige pludselig snakker vi 2-3 kommuner. Så det er jo lidt svært at skal tage stilling til, hvor meget det egentlig kommer til at dreje sig om. Fordi hvis det er 2 kommuner, så er det et andet beløb, og hvis det er 3 kommuner, så er det et andet beløb. Så der er en uopklarethed blandt politikerne oppe i Rasuto, virker det lidt som de også lige skal på plads. Men jeg mener, at det er meget, meget positivt, at Inox Sandgren kommer ud og siger, at vi kan selv. Men er det ikke også dybt urealistisk? Kommunen den har jo lige været ude og kræve mange flere penge fra udligningsordningen. Man kan jo heller ikke, de skal jo stadig udføre de samme opgaver, så hvis de får flere kommunaldirektører og politikere,
det bliver der jo ikke taget hånd om børnene om, og det kan I vel som nationalpolitikere ikke acceptere, at der ikke gør, så I bliver nødt til at betale mere. Jamen, der er jo en konsekvens ved at dele kommunen. Det burde man have taget højde for, da man begyndte at snakke om det. Sådan er det. Og en skal betale. I høringsvejen, der siger det, at de andre 3 kommuner ikke ønsker at betale for deling af Qasiortaq. Så det skal også respekteres. Der er ikke kun én kommune, vi snakker om her. Kommunedeling, vi kommer til at snakke om udgifterne og sådan noget, men vi kommer ikke til at forhøje bloktilskud til kommunen. Det kommer til at blive delt i de 2 af den størrelse, kommunerne nu er delt op i. Sådan bliver det. Med hensyn til hvordan de andre økonomiske tiltag kan blive, der skal vi nok snakke med. Men bloktilskud, det har landskassen ikke råd til at betale og forøge. Ja, godt. Bent B. Christiansen, den store kritik, det er jo, at nærdemokratiet det er blevet svækket. Men hvordan er det egentlig, at den opdeling af kommunen, det medfører mere nærdemokrati for en borger fra for eksempel Qasiortaq, som jo alligevel kommer til at bo langt væk fra administrationsbyen? Jamen, jeg vil lige vende tilbage først til det med tredeling. Jeg gør opmærksom på, at der er faktisk borgernes ønske, at en tredeling kunne være en løsning. Men i Inuit Ataqatigiit, der sagde vi, at todeling er reelt. Men når vi nu deler kommunen op i 2, hvis det nu sker, så forventer vi også faktisk, at der vil være flere i det her delt kommune, flere politikere, som også kan komme tættere på borgerne. Og det skal nu heller ikke være alene det. Vi skal også prøve at tænke på andre baner, som vi faktisk har mulighed for i forvejen, så som lokalråd, som kommunalbestyrelsen ikke har taget i brug for at komme tættere på borgerne. Og der synes vi nu fra Inuit Ataqatigiit, der har vi fejlet fra ledelsens side, fra Siumuts side, ikke faktisk. For Siumuts politikerne i kommunalbestyrelsen har faktisk bedt borgmesteren om at tage ud noget hyppigere. De har han ikke taget imod. Så det er faktisk sådan nogle ting, som vi har haltet med. Borgerne har følt, at borgmesteren har været for langt væk, og nærdemokratiet er der ikke længere, som der bliver sagt. Det er ikke alene et spørgsmål om deling, størrelse. Det er meget et spørgsmål om styring. En borger fra Qasiortaq kommer jo ikke tættere på magten ved, at man laver flere kommuner. Sådan er forholdene op i Ubrunavik. Og i det her sammenhæng, der skal vi gøre det tydeligt og klart og præcisere, hvor bygdebestyrelsens kompetencer i sammenspil med kommuneopdelingen. Der synes vi fra Inuit Ataqatigiit, at kompetencen til bygdebestyrelsen er for mangelfuld. Vi siger andre kommuner, at de faktisk giver noget som helst at gøre med, at man deler kommunen op i 2. Undskyld. Hvorfor har det noget at gøre med, om man deler kommunen op i 2 eller ej? Bygdebestyrelsens kompetencer, om der er 2, 3 eller 1 kommune, det kan man vel stadig holde inden for derfor. Det gør vel ingen forskel? Jamen, vi har i de sidste 2-3 år gjort råd op, at bygdebestyrelserne skal have højere kompetencer over for kommunalbestyrelsen. Det har vi ikke kunnet opnå. Så det er en lidt kritisk, at vi har sløset på det område. Når borgerne råber så meget om at have bedre indflydelse, så har man ikke givet dem. Men så pointen er, at I har ikke opnået at få noget politisk igennem, I vil, og derfor skal man dele kommunen op. Altså på den måde, så kan man jo blive ved med at dele kommunen op i et væld. Det ændrer jo ikke det grundlæggende problem, at det er en stor kommune med få mennesker. Jeg synes, vi fra Inuit Ataqatigiit har sagt tydeligt op til folkeafstemningen, at kommuneopdeling er ikke løsningen. Vi skal have bedre styring. De sagde vi. Og I opdeler. Vi kan godt og skal ellers bruge pengene på det her, når vi nu siger 10 millioner til indgangsbeløb eller andet beløb. Det skal vi faktisk ellers bruge til børneområdet, skoleområdet og andre ting, hvor vi halter. Også erhvervsområdet, der halter, og byggeriet, der boligmanglen osv. Der synes vi bør have arbejdet bedre for at informere borgerne. Det har man ikke så gjort. Så det, jeg hører dig nu, det er egentlig, at du siger, I støtter op om en deling af kommunen, fordi der har været en folkeafstemning, hvor der var flertal, der sagde det. Men egentlig så synes du og IA, at man burde bruge pengene ordentligt, og så få tingene til at fungere inden for den nuværende kommune. Er det rigtigt forstået? Jamen, vi har hørt
vores borgere i vores kommune. Og i op til 81%, der sagde, at de vil gerne splittes. Og hvad kan man så gøre mere end det? Man skulle måske også lige have fortalt dem, at det var med en ekstra regning på 6.000 kroner cirka per borger, ikke per skatteborger. Når vi så begynder at regne det ud, så er det måske en til 15.000 kroner, man skal betale ekstra. Det ville da være rart at vide, før I spurgte mig, hvorvidt at jeg vil have, at kommunen den skulle deles op. Det kunne jeg godt tænke mig at få at vide. Jamen, vi er fra Inuit Ataqatigiit helt enige med den konklusion, men vi har faktisk mindretal i kommunalbestyrelsen, og vi var dem, der er imod opdelingen af kommunen, og vi har kommenteret, at vi skal bruge pengene på en bedre måde, men det kunne vi ikke have opnået. Vi er 5 ud af 21, det er da vi startede, nu er vi kun 4, og vi er faktisk dem, der siger, at vi skal bruge pengene på en bedre måde. Det kan vi ikke have opnået. Sandt. Godt. Nu skal vi høre fra en af hjernerne bag kommunalsammenlægningen, nemlig Martha Labansen. Hun peger på, at både kommuner og Inatsisartut var med til at forme reformen og sagde god for den. Problemet er bare, de sagde A, men de sagde altså ikke B. Se med her. Der blev lavet det første skridt at sammenlægge kommunerne. Men man glemte jo formålet med sammenlægningen af kommunerne. Formålet var jo, at når der så var dannet de større kommuner med større befolkninger og dermed en større kapacitet og evne til at overtage opgaverne, så skal man overdrage de borgernære opgaver til de nye kommuner. Og vi har på det tidspunkt anbefalet mange væsentlige opgaver, som kunne overdrages til kommunerne. Man startede også at overdrage ganske få ansvarsområder, men det er ligesom om man så har glemt, at man egentlig havde til hensigt at lave en reform i det offentlige som helhed. Randi Vestergaard Evaldsen, en væsentlig del af reformen var altså, at kommunerne de skulle overtage arbejdsopgaver fra selvstyret. Det er ikke sket i det omfang, det i hvert fald var planlagt. Har selvstyret ikke spændt ben for kommunerne her? Jeg vil gerne starte med at sige, at vi skal ikke være naive og tro, at det hele bliver ændret på en dag, hvis man splitter kommunen op. Det tager lang tid, og det kræver vilje og arbejde. Men når vi kommer til arbejdsopgaven, så er aftalen jo struktureret således, at det er alle kommunerne, der skal kunne varetage de arbejdsopgaver, vi skal give videre. Vi kan ikke bare tage et område og så give videre til Qasiut Kommune for eksempel, og så undlade de andre kommuner. Skal man varetage eller overtage nogle arbejdsopgaver, så er det alle 4 kommuner, der skal bevise, at man kan løfte opgaven. Og dertil der kommer jo netop, at vi har en stor mangel på uddannet personale i Grønland, som er en af grundene til, at vi ikke kan overlevere de arbejdsopgaver, fordi der ikke er bemanding til at tage sig arbejdsopgaverne. Ja, og så vil jeg gerne sige velkommen til borgmester i Kumanarfik Sermersooq, IA's Asik Hemnet Snarup. Og ja, det du hører her, Kumanarfik Sermersooq, I har jo også haft jeres udfordringer med at blive en stor kommune. Men tilfredsheden, den er trods alt noget højere end i Qasiut, viser i hvert fald undersøgelser. Hvad er det, I har gjort, tror du? Ja, hvis det er i forhold til nærdemokratiet, så vil jeg gerne nævne 3 ting. Vi har jo vores bygdebestyrelser, der har vi en rammeaftale, som er godkendt i kommunalbestyrelsen, og den følger vi, og den bygger på de mulige opgaver, vi kan lægge ud til vores bygdebestyrelser. Der følger så en sum penge med, som de administrerer og har ansvaret for. Så har vi vores årlige seminar med vores 18 bygdebestyrelsesmedlemmer, og så har jeg kvartalsvis møde med bygdebestyrelsesformændene. Så har vi vores lokaludvalg. Det tog os 2 år at være ude i byerne og have meget inderlige diskussioner med folk. Hvordan skal vi forme et lokaludvalg i Qaqortoq, Tasiilaq og Bamiut? De var med til at forme det. Nu har de fungeret i næsten 2 år. Der er valg igen i januar. Og det er også sådan en øvelse, vi er i gang med at bygge op. Og det fungerer, og det kan selvfølgelig blive meget bedre. Så har vi forsøgt at blive bedre og bedre til at kommunikere. Vi har en hjemmeside, vi har en Facebook, og så det sidste er en lille avis. Det er sådan de 3 ting, jeg vil nævne, og på alle 3 områder, så er vi i fuld gang med at videreudvikle det og gøre det endnu bedre. Og ting tager tid. Det gør det også med store kommunerne. Ja, og nu har I jo tidligere haft et fælles kommunalt samarbejde, hvor I var med, men der har I jo så meldt jer ud. Men hvor meget har I sørget for at dele erfaringer mellem kommunerne, så Ole Dorph måske kunne høste lidt af det, I har haft succes med? Altså nu har jeg jo siddet fra første dag af storkommunernes tilblivelse, og den første valgperiode fra 9 til 13,
der havde vi 4 daværende borgmestre et rigtig fortrinligt samarbejde. Vi delte faktisk rigtig mange af vores erfaringer, og vi støttede hinanden i den svære opgave, vi sådan set var sat i spidsen for. Og så ændrede det sig fra 13, og i den periode, vi er i nu, så jeg savner faktisk et borgmesterkollegium, det vil jeg da sige. Ja, Ole Dorf. Ja, du er med der. Godt, Ole Dorf. Som borgmester, der er jeg sikker på, at du også godt kender til nogle af de her tiltag. Men hvis nu at kommunen ikke blev delt op, hvor realistisk tror du så, det vil være, at I også kunne få tingene til at fungere lidt bedre med tiden her i Rasuisup Kommune? Altså nu er det sådan, at nu er det op til Inatsisartut at beslutte, om kommunen skal deles eller ej. Hvis Inatsisartut siger ja, okay, så går vi i dialog med Naalakkersuisut om det videre forløb. Men hvis Inatsisartut siger nej til projektet, så må vi jo tage arbejdstøjet på, og så forsøge at gøre tingene bedre, end vi har gjort hidtil. Men Strukturkommissionens anbefalinger, sådan som også Martha nævnte, indbefatter jo også, at udlægning af arbejdsopgaver fra centralt hold også skal gennemføres. Og indtil nu, der er der udflyttet 4 ansvarsopgaver, og der er rigtig mange opgaver at flytte ud til kommunerne. Det er faktisk også derfor, at jeg og mine borgmesterkollegaer i kommunen, ja, og kommunikation i foråret kontaktede Naalakkersuisut om at gå i gang med at udlægge arbejdspladser til kysten. Fordi det vi kan se nu, det er jo, at de dygtige mennesker, de flygter fra de fjerne liggende steder til storbyerne. Og ved du hvad, vi er også borgere i dette her land, og hvis den her tendens og det, der foregår nu, fortsætter, så affolker vi yderkommunerne eller yderbyerne, og det er jo faktisk der, landet tjener de fleste penge på i form af indtægter på fiskeri. Ja, Ole Dorf, hvad betyder det for dig som borgmester og for kommunen, at I ikke har fået overtaget så mange opgaver fra selvstyret endnu? Altså, for det første, ikke også, så betyder det, at hele Strukturkommissionens anbefalinger, det ikke er blevet gennemført i den udstrækning, som har været påkrævet. Og vi, som sagt, vi er også bor i det her land, og vi er også skatteydere, så vi savner de mennesker, som man kunne forvente blev flyttet ud til de forskellige byer og bygder, fordi der skal ske noget her i bare nær fremtid. Der skal ske noget liv også i byerne uden for Nuuk, og det er der, vi gerne vil bruge kræfter på i årene fremover. Den tager jeg lige videre herover til, fordi en opsplitning af Rasuisup Kommune i 2 eller 3 kommuner, det vil være et opgør med strukturreformen, som den er, og det kan få konsekvenser for hele landet. Hør med her. Det, man klager over i dag, det er, at der ikke er en forbedring, eller at der er en manglende offentlig eller demokratisk indflydelse fra borgernes side. Men ja, man har jo ikke brugt de muligheder for at inddrage borgerne alligevel i selve kommunen. Fordi nogle af vores anbefalinger var jo netop, at man kunne danne råd i de gamle kommunebyer. Ole Dorf, Martha Labansen, hun peger på, at I jo ikke har gjort det, der blev anbefalet. Der er ikke fuldt de anbefalinger. Jeg har også været inde og se artikler, hvor oppositionen de brokker sig over, at I ikke har sat de udvalg i gang, som I har fået besked på. Det har muligvis ikke været dig, men i kommunen her bagefter. Er det ikke også skørt, at man deler en kommune op, hvis man ikke har gjort det arbejde, man skulle gøre for at få det til at fungere? Skulle man ikke gøre det først? Det anbefalinger, som Strukturkommissionen kom frem til, da de afleverede betænkningen
en naalakkersuisut i sin tid. Det er ikke fuldt 100% af vores landsledelse. Og vi må også indrømme, at det område, som også blev anbefalet, nemlig at oprette lokalråd, ikke er blevet gennemført her i Qasigiannguit Kommune. Ja. Vi var meget tæt på at gøre det her for et par år siden, men økonomien gjorde, at vi må bruge pengene til andre steder, som vi mente er mere nødvendigt end at opretholde lokalråd. Men fremadrettet, der synes jeg, at man i forbindelse med den nye lov, som muligvis er på vej til at blive vedtaget, der synes jeg, at det ord om, at der kan oprettes lokalråd, der skal man nok have skrevet, at der skal oprettes lokalråd, således at man på den måde det vil nok være meget fornuftigt. Borgerne rundt omkring i kommunen, således at man også kan imødegå den demokratiske underskud, som er blevet til efter kommunens sammenlægning. Godt. Specielt her i Qasigiannguit Kommune, ja. Tak. Jeg vil lige sende den over til dig også at sige i forhold til den snak med uddeling af opgaver for selvstyret, fordi I er jo den største kommune med de fleste muskler. Hvad betyder det for jer, at I ikke har overtaget flere opgaver? Altså for alle 4 kommuner betyder det jo, at det er rigtig svært at have tiltro til en meget, meget vigtig reform, fordi tempoet er utrolig langsomt. Det, som jeg hænger min hat på, som er optimisme lige nu, det er, at Kim Kielsen har været ude at sige flere gange, at han synes også, det går for langsomt. Så jeg tænker, at nu begynder det ligesom fra begge sider at være den samme sang, vi hører. Det skal gå hurtigere. Det er jeg fuldstændig enig i. Det kan ikke gå så langsomt som nu. Godt. Og i forhold til det, så var det faktisk det samme oplæg, som jeg havde før. For en opsplitning af Qasigiannguit Kommune i flere dele. Det var et opgør med strukturreformen og kan få konsekvenser for landet. Hør her til det rigtige indslag. Der er for det første den økonomiske prioritering. Vi har simpelthen ikke råd til at give alt til alle i alle bosteder. Så der er en helt klar nødvendig prioritering i økonomien. Desuden så betyder den demografiske udvikling, som vi har, hvor vi bliver færre og hvor vi bliver mere koncentreret i de større bosteder, den betyder også, at vi er nødt til at tage det med som et element, når man skal lave en prioritering. Og formanden for det her strukturudvalg, Martha Labansen, hun siger jo også, at hun decideret frygter, at hvis man laver en opsplitning, så vil det sætte en yderligere stopper for det, fordi at de nye kommuner, de vil være alt for få borgere i forhold til det, der er sat. De vil have endnu sværere ved at tiltrække uddannet arbejdskraft, og vi ikke kunne løfte det. Hvad siger du til de forudsigelser? De stemmer meget godt ens med de forudsigelser, vi har i min kommunalbestyrelse, og derfor har vi til vores høringssvar til naalakkersuisut på den der lovforslag skrevet, det er vores største bekymring, at kommunerne, nogle af dem bliver så små, at de ikke kan løfte de opgaver, der skal lægges ud, og så går det hele i stå. Så det synes jeg er virkelig et skrækscenarium. Ja, fordi Randi Vestergaard Evalsen, du kan jo godt synes, at de oppe i Nordkommunen skal have lov til at beslutte, hvor mange kommuner de vil være delt op i. Men nu er det jo ikke kun et spørgsmål for dem. Det her det er en national strukturreform, man har lavet. Så hvorfor skal det gå ud over de 3 øvrige kommuner, at de i Qasigiannguit Kommune ikke har været i stand til at få det til at fungere? Det er jo Inatsisartut, der kommer til at tage den her stilling, når den kommer op i sagen, så må vi tage den derfra, om de skal eller ikke skal deles. Jeg vil sige, at lige meget, hvordan du deler kommunen op, så vil det altid være lige langt fra Randers til Ilulissat. Så du skal jo sådan set lære at tilpasse din struktur også i forhold til geografien i landet. Du kan ikke gå rundt og flytte byen fra til en anden by. Det er en by, hvor byen er. Og det er sådan nogle ting, vi skal lære at arbejde med. Ikke at prøve at flytte rundt på byerne. Det kan vi ikke. Så det er en af de ting, der skal ændres. Jeg er helt enig i, at der er for få ting, der kommer ud til kommunerne af arbejdsopgaverne. Men hvem skal løfte dem? Vi har set, og det står der også i PDO-rapporten, at der bliver et endnu større problem med hensyn til arbejdskraft, med faglært arbejdskraft.
Og vi kan ikke bare aflevere arbejdsopgaven, når vi ikke har nogen til at løfte dem, fordi det går ud over borgerne i sidste ende, og så skal vi til at samle op igen. Vi skal have en struktur, hvor det virker, og hvor kommunerne kan være med til at løfte de opgaver, de skal. Vi kan ikke bare gøre det bare for at gøre det. Ja, Ole Dorf, der er lige kommet en ny landsplanredegørelse med titlen Den nødvendige prioritering, og der er særligt 2 ting, den siger. Der skal træffes hårde prioriteringer på det økonomiske område, og der er hårde prioriteringer på det demografiske område. Altså, der er mange steder, hvor folk de flytter fra, og man skal passe på med for små enheder. Det valg, I er ude i her, det går jo diametralt imod begge de 2 hovedting, der kommer fra Finansdepartementets landsplansredegørelse. Hvorfor er det så, det er en god idé at gøre det alligevel? Jeg vil godt lige sige, at Qaasuit Kommune i øjeblikket har et indbyggertal på 17.300 mennesker. Og deler vi kommunen op i 2 selvstændige kommuner, vil det betyde, at den ene kommune vil have indbyggertal på lidt over 10.000 indbyggere, og det andet kommune vil have et indbyggertal på over 7.000 mennesker. Så at dele kommunen op vil ikke betyde verdens undergang, fordi jeg er ikke i tvivl om, at de arbejdspladser, som vi talte om lidt før, nok skal blive lavet i de forskellige byer, som opgaverne blev flyttet hen til. Og nu er det jo sådan, at det er en enig kommunalbestyrelse, der henstiller til naalakkersuisut at dele kommunen op i 2 selvstændige kommuner. Kommunalbestyrelsen siger ikke 3 kommuner, men 2. Det vil jeg lige pointere. Og det er også samstemmende, som borgerne også tilkendegav i forbindelse med den vejledende folkeafstemning, vi lavede for 3 år siden. Befolkningstallene de falder, og I vil lave for små kommuner i forhold til strukturreformen, hvis I deler det op. Alle de modeller, der er lagt frem til, der vil blive minimum 1, der er for lille. Og hvis du kigger 15 år frem, så vil den blive væsentligt meget for lille. Hvorfor lave en model, som ikke er fremtidssikret i forhold til reformen? Altså, hvis du kender forholdene i vores kommune, det er mindre bygder oppe i Uummannaq og Pernøk og sågar i Diskobugten. Det er faktisk dem, der leverer fisk på fabrikkerne, således at vi alle sammen kan få et godt liv. Det er faktisk ikke de store byer, som laver sådan nogle ting. Ikke? Altså en by eller en bygdestørrelse, det kommer an på, hvilken aktivitet der er det pågældende sted. Det er ikke spørgsmål om, at der skal bo 10.000 mennesker, før der kan ske noget. Færre kan også gøre det. Men det handler jo ikke om, at der skal ske 10.000, før der skal ske noget. Det handler om, at man skal kunne bo minimum 8.000, for at du har kapacitet og skattegrundlag til, at du kan overtage opgaver for selvstyret. Det er det handler om. Hvorfor vil I gøre op med det princip, som er jo hele grundlaget for strukturreformen? Altså, kære ven, ikke også? Der er nogle kommuner, som startede for 7 år siden under de anbefalede kommunestørrelse. Så lad os snakke om fremtid i stedet for hele tiden gå tilbage til, hvad Strukturkommissionen sagde for 6, 7, 8 år siden. Så det synes vi skal til at kigge fremad. Ja, det er godt. Dermed så er jeg også nået til at sige tak til dig, Ole Dorf og Bent B. Christiansen, og tak til jer her i studiet, Randi Vestergaard Evaldsen og Signe Kemnitz-Narup. Ja, tak til. Og så er det videre til næste runde. Godt, og vi starter med en hurtig runde herinde. Først så siger vi lige velkommen til Justus Hansen, Demokraterne, Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit og Knud Christiansen fra Atassut. Først, hurtig runde, ja eller nej. I skal nok få lov at forklare bagefter, men vi starter ved dig, Knud Christiansen. Skal kommunen deles op, ja eller nej? Ja, absolut. Sara Olsvig? Der er vi desværre nødt til. Vi tager efter de omstændigheder, der er. Ja, ja, det er godt. Knud Christiansen, hvorfor er det nødvendigt at dele kommunen op? Ja, nu skal vi tage, altså hvis vi tager nærdemokrati, som er det vigtigste i et demokrati-land,
Så efter indførelsen af de store kommuner, så har vi mistet nærdemokratiet, den borgernære service. Så det er netop og nok de største problemer, der er opstået efter opdelingen. Men der er jo stor forskel. Man kan jo sagtens bibeholde den borgernære service, men nærdemokratiet, det vil jo rykke længere væk. Hvorfor skal man ikke bare få styr på den borgernære service, og så satse på, at folk egentlig er glade, når det kører godt? Så er det også det der med økonomien. Vi kan nok prale af, at vi har verdens største kommune. Og det er så det, det er det eneste, vi kan prale af. Og det kan vi ikke bruge til noget, især dem op nordpå. Så det betyder, at økonomien, lige så snart da Qasigiit Kommune som ny startede, der må det ud og låne, altså kommunalbestyrelsen 140 millioner. Til at betale den gæld, de selv har optaget? Ja. Ja, men det bliver frembragt som et argument, men det er jo en gæld, man selv har taget med fra de gamle kommuner. Det er vel ikke mærkeligt, at man skal betale sin egen gæld tilbage? Men hvordan kan man så vi siger, bedre og harmonisere i et så stort, vidtstrakt kommune, når du ikke har økonomi til det. Så det viser bare, at det er ikke kun størrelsen. Men det har man jo i dag så. Nu er gælden jo ved at være betalt af. Så kan man jo så begynde at få det til at fungere nu, eller hvad? Så har man alligevel ikke fået den nære demokrati, som man går efter. Okay. Og folkene i nordpå, i de små steder, bygderne, de mangler at se deres folkevalgte, som de var vant til før i tiden. Ja, Sara Olsvig, hvad mener du? Hvorfor? Jeg vil først sige, at det vi har været vidne til her i de seneste år, det har jo været en utrolig dårlig styring af kommunen. Det har været en meget uklar politik fra naalakkersuisut om, hvad man ville med strukturreformen. Og det har også været mangel på mod til at sige, nu har vi den struktur, vi har, og vi arbejder inden for de rammer. Så jeg mener, det er fornemt, at naalakkersuisut her til aften kaster bolden til Inatsisartut. Naalakkersuisut er kommet med et beslutningsforslag, et lovforslag, som er kommet meget sent på vores spor i Inatsisartut her under efterårssamlingen, hvor man meget, meget hurtigt vil have taget en beslutning om en deling. Og det må jo gå ud fra af naalakkersuisuts klare politik. Så det er den retning, naalakkersuisut mener, vi skal gå. Hvis man ikke er sikker på, at det er den rigtige retning, så må man tage skeen i den anden hånd og tage styringen. Og det er det, vi mangler at se fra naalakkersuisut. Vi har på samme måde set det i kommunen. Man har ikke sikret sig, at man har taget sig af de sager, der skulle rettes op på. Derimod har man brugt nu 5-6 år på at snakke deling. Ja. Men hvorfor er det så, at kommunen skal deles? Hvorfor er det, at man ikke skal sørge for at tage ansvar og få styr på de ting, der skal gøres i kommunen? Det burde man også have gjort allerede fra flere år siden, og det, som jeg kunne høre i aften, har vi sagt igen og igen fra Inuit Ataqatigiit i vores kommunalgruppe, i Qasigiit Kommune og generelt. Og derfor så bliver det også et klart krav fra Inuit Ataqatigiit til næste kommunalvalg, at hvis man deler den her kommune, så skal der lokalråd i hver eneste by, og bygdebestyrelserne skal have nogle penge at administrere, og de skal have større kompetence. Det burde man også have gjort, det har vi arbejdet rigtig hårdt på. Men det kan man gøre fremadrettet, i stedet for at bruge pengene på at dele op. Det har vi arbejdet rigtig hårdt på fra Inuit Ataqatigiit, men som det blev sagt i aften, vi har 4 mandater ud af 21 i kommunalbestyrelsen, og vi har kæmpet og kæmpet i den kommune, ligesom vi gør i alle andre kommuner, for at sikre, at der var et bedre nærdemokrati. Men det, jeg hørte dig sige, det er, inkompetence er problemet, ikke nødvendigvis strukturen. Ikke nødvendigvis strukturen. Jeg synes, der har manglet en klar ledelse, både fra naalakkersuisuts side og i kommunen, i forhold til at sikre, at det her det lykkedes. Ja, Justus Hansen. Men vi ser jo, at det, der er gået galt deroppe, det er jo igen, som jeg også er enig med, det er måske også ledelsen deroppe. Det her med, at vi ser i kommuner som Morsuk, man har taget skeen i en anden hånd og sagt, nu vil vi lave bygdebestyrelser med egen sådan set pengekasse og kan administrere nogle af de her ting, som en bygdebestyrelse skal gøre. Og så det her igen med lokalrådet. Lokalrådet. Ja. Også på det samme måde. Vi har givet kompetencerne derud, hvor det egentlig er, vores borgere er. Og vi har taget til os, at det har været en lang proces at komme igennem med hensyn til kommuner som Morsuk og få medbestemmelse der. Jeg ved det jo selv. Jeg kommer selv fra Østkysten, fra Tasiilaq, hvor der er kritiske røster stadigvæk imod Stor Kommune. Men det er blevet meget bedre, og jeg vil sige, at man skal give det noget tid endnu. Ja, ligesom de fleste andre partier, så hører du til blandt dem, der også siger, at der skal være mindre administration, mindre fedt, flere varme hænder, eller hvad vi kalder dem, der er rent faktisk ude og arbejde med folk. Det her, det betyder flere politikere, flere kontoransatte, kommunaldirektører osv.,
færre penge til folk, der rent faktisk har noget med borgerne at gøre. Hvorfor er det den vej, vi skal gå her, når det alle andre tilfælde er den modsatte vej, vi gerne vil? Jeg vil også gerne lige til at udtrykke det her med mit tvivlsomme ja i starten. Ikke? Det er det, jeg siger. Der er jo noget mere i det her. Jeg forholder mig til den, folkeafstemning, der har været, hvor der er flertal for at dele op i kommunen. Og den tager jeg jo selvfølgelig til mig. Og den tager vi også til os i vores gruppe af demokrater. Men det er jo det. Vi vil ikke have mere administration. Vi vil ikke have flere politikere. Vi vil ikke have flere rådhuse og alt det her. Ja. Vel, det kommer til at koste, og vi hele tiden prøver på at sige, at det skal holdes inden for eget budget, hvis det er. Men er det her ikke et eklatant eksempel på, hvorfor man ikke skal holde folkeafstemninger uden at lave en ordentlig borgerinddragelse først, og rent faktisk at fortælle dem, hvad det er, de skal stemme om, og hvad for nogle konsekvenser der vil have, Sara Olsvig? Det vi har set med den pågældende folkeafstemning i Rasuittuqqumunia, som også blev forklaret i aften af vores gruppeformand i Rasuittuqqumunia fra Inuit Ataqatigiit, det er, at der manglede grundlæggende oplysning om, hvad det var, man stemte om. Man har heller ikke før folkeafstemningen informeret borgerne om, at det her faktisk kommer til at koste 5.000 til 6.000 kroner for hver indbygger, hvis man deler op. Så den regning, som kommer til at opstå fra den her deling, det bliver en regning, vi skal dele i hele landet. Ja. Alle borgere kommer til at skulle bidrage økonomisk til det her, for det bliver dyrere. Og alle de informationer, de har ikke været klart meldt ud, før man lavede den her folkeafstemning. Og det har vi kritiseret hele vejen igennem fra Inuit Ataqatigiit. Ja, Knud Christiansen. Det her emne har optaget det siden 2010, og vi har været banefører på emnet, og det vil vi fortsat være, fordi en ting er, at man kan snakke om styring i alle andre kommuner, og vi ved også nuværende kommuner, det var også under tilsynet, ikke for længe siden, så hvad er det, vi snakker om? Er det størrelsen? Er det de folkevalgtes, altså udgifter til de folkevalgte? Så, altså, vi er i et demokrati. Nu har vi her i landet heldigvis valgt, at den styringsform, vi ønsker, det er demokrati. Og demokrati koster. Det er ikke gratis. Så man skal måske skifte emne omkring i stedet for udgifter, fordi når det er demokrati, så ved vi også, der bliver flere folkevalgte. Knud Christiansen, når man har truffet et valg, som strukturreformen det var, og hvor kommunerne sagde ja, og Inatsisartut sagde ja til de modeller, man valgte, er det så ikke også ærgerligt? Vi hører, du siger, I allerede året efter, man har delt dem, er begyndt at arbejde med at dele dem op. Vi har haft Christian Jeremiassen fra Siumut, der stillede forslag om det året efter. Hvordan har den her reform nogensinde fået en chance i Rasuittuqqumunia, hvis I allerede efter et år er begyndt at arbejde på at gøre det om? Man kan allerede sige, altså lige efter de nye kommuner blev til, og især Rasuittuq, der kan man allerede, fordi jeg var også med dengang i 2009 og før det, og allerede der kan du se, at du kan ikke, altså kommunalbestyrelsen, altså daværende, har slet ikke haft mulighed for at planlægge, bruge penge, fordi det ingen har penge. Og de har lånt penge, 140 millioner, som de med det samme skal afdrage. Så hvordan kan man så sige det, når det er ude i bygderne? Men det er jo ikke for andre forhold, det er jo ikke andre forhold, end de andre kommuner har haft. Der har været nogle gamle kommuner deroppe fra, der har brugt mange penge det sidste år og oparbejdet en gæld, som der selvfølgelig er gået videre over i storkommunen. Det er vel bare lokal uansvarlighed, som er foregået i de kommuner, der er blevet til Rasuittuqqumunia. Altså, nu vil jeg ikke skyde skylden på de daværende kommunalbestyrelser, de slet ikke har været ansvarlige på det. Ja, der er jo mange af dem, der rent faktisk sidder og bannerfører for den nye kommunalbestyrelse. Det er jo de tidligere borgmestre. Så... Ja. Altså, jeg synes, det har været utrolig ansvarlige. Men vilkårene, det var slet ikke... Altså, det var hele emnet, og det ideen med strukturen, var ikke den virkelighed, man får eller fik. Så det er netop det, der Så det, du mener, det er, der har ikke været nogen chance for at få kommunen til at fungere, fordi man har haft sin egen gæld, man skulle afbetale, og det har været for stor en kommune. Er det det, jeg hører dig sige? Til dels, ja. Godt. Sara Olsvig, så er der jo også det her spørgsmål om, at det her, det jo ikke kun drejer sig om, det er jo ikke kun lokalt spørgsmål. Det kommer også til at betyde nogle ting for de øvrige kommuner, hvor at de jo så vil få vanskeligere ved at kunne overtage opgaver for selvstyret, fordi at det er den laveste fællesnævner, der ligesom er garant for, hvad man kan give ud. Hvorfor er det så okay at skabe endnu sværere kommuner, som er sværere end det, der er sat op i strukturreformen? Arbejdsgangen i den her proces, den er helt omvendt. Vi burde have sat os ned, som det også var planen, og evaluere i Inatsisartut den strukturreform, man besluttede at indføre.
Vi er ikke engang nået dertil. Derfor har vi fra Inuit Ataqatigiit i det her efterår på samlingen i Inatsisartut et punkt på dagsordenen, hvor vi beder om, at vi debatterer, hvilke principper, der skal være grundlæggende for vores kommuner, hvis vi skal lave det om igen. Nu starter man med én kommune, og faktisk så sætter naalakkersuisut og Qaasuitsu Kommune, ledelsen i Qaasuitsu Kommune, gang i et sneskred, som ingen af os kommer til at kunne styre, når man først går i gang med at dele én kommune, uden at tage hensyn til resten af landet. Vi burde have sat os ned og set på hele landet samlet og snakke om, der er nogle ting, der ikke fungerer. Hvordan får vi det til at fungere? Skal vi tilbage til at kigge på at være flere end 4, som vi for eksempel sagde fra Inuit Ataqatigiit, før man besluttede, at det skulle være 4 kommuner, at vi skulle have mindst 5 eller 6 for at få det til at hænge sammen. Men så det har man ikke gjort. Det, jeg hører dig sige, er jo langt hen ad vejen, at problemet det er den udførelse, der har været, og at man ikke har snakket ordentligt sammen undervejs. Og alligevel så støtter du den her deling. Hvorfor er det, du ikke bare støtter, at man nu skal få styr på det, og så er det altså ligesom at hive folk op i nakken? Vi har kæmpet og kæmpet fra Inuit Ataqatigiit, både i Qaasuitsu Kommune, for at gøre det klart, og i Inatsisartut for at gøre det klart, at der mangler en ordentlig evaluering, helt grundlæggende af hele landet, før man skrider til for eksempel en folkeafstemning. Ja. Men nu er folkeafstemningen foregået. En stor del af dem, der stemte, har bedt om, at kommunen blev delt. Så havde kommunalbestyrelsen et valg mellem at sige 2 eller 3 kommuner, og der har vi sagt, at så må man tage 2. Justus Hansen, hvis at man stikker halen mellem ben eller dropper det, hver gang det bliver svært, hvordan får man så nogensinde svære reformer ført igennem her i landet? Så sker der jo ikke noget. Så er man ved status quo uanset hvad. Jeg synes også bare, hele arbejdet omkring storkommunen, det foregik alt for hurtigt dengang i 2008. Man var jo slet ikke klar til at tage imod så mange mennesker i en samlet kommune. Man kan se også de udfordringer, man havde dengang, ved at få systemerne til at køre sammen, IT-systemerne til at køre sammen, alt det administrativt til at køre sammen. Man mangler lige pludselig folk nogle vigtige steder, og det har man jo selvfølgelig oparbejdet efterfølgende. Men man kan også sige, når man har sagt A, så må man også sige B, og så tage det arbejde, der følger med, og så prøve at få det til at få det igennem. Jeg synes også, det er lidt billigt fra Inuit Ataqatigiit at sige, at det er naalakkersuisut og den dårlige ledelse op i Ilulissat, der er skyld i det her. Jeg vil da sige, at det er hele kommunalbestyrelsen og Qaasuitsu Kommune, der er enige om at deles. Så må oppositionen deroppe også lige være med fra starten af at sige, kære venner, vi skulle nok have gjort noget her fra starten af med lokalråd, bygdebestyrelse med mere. Ja. I stedet for at ligesom trække lidt i landet. Det bliver et kort svar, før vi er færdige. Vi fik valget mellem 3 eller 2, og der sagde vi 2, og vi har kæmpet for lokalråd og for bygdebestyrelserne, også Qaasuitsu, men flertallet har ikke ønsket at gøre noget. Og det bliver sidste ord herfra. Tusind tak, fordi I vil være med, og tak til jer for at se med derude. Vi er tilbage igen den 10. november på Gensyn.